Værsgo. Og det her, som I ser, ja, det her er en bane, som vi kalder, jeg kalder den cross. Jeg ved ikke, hvad andre kalder den, men det her, det er det bullerne brødre. Husk at like og subscribe, før I ser den her video. Nu skal vi i gang. Det her, som jeg kalder crush, handler om at få alle de her små ringe ned i den her firkant. Og den lille firkant, der kan vi lige se her. Men den her over, den har man. Og så skal man trykke den ned. Og så gør alle de her fylde rundt på banerne. Og så er alle tre havnet dernede. Og så er der en magnet her. Kan I prøve at vise, hvad den gør? Sæt 2 oven på den der side. Og så skal man bare have ud i den. Så tyrer den dem afsted ind på den der, og så flytter det ind igen. Så prøv at kigge her. Jeg kalder det her for vulkan. Og så lægger man den af i her. Og så er det på sådan der. Der kommer jeg misse ud. Sådan her. Og så flytter han ned der. Og så lander han det tilbage. Og det er det gode i den her video. Det er, at man kan købe de her bøger, som også handler om det. Men det her, den her bane, den kan I lave på de her 4 plader. Og det her, det hedder track A. Og så bliver det sværere og sværere. Som I kan se her, skal vi se, om jeg kan finde den svær. Her er den. Den her. Den kan I godt se er svær. Så derfor, jo sværere det bliver, så skal I bruge flere ting. Her, der skal I bruge en rød, en blå og en grøn kugle. 6 stykker af de her. Og 2 stykker af dem her i små, som er de her. Og så er der også nogle store, som de her. Og så er der også de her små kugler, som man også skal bruge. Det er dem, man sender afsted. Og det gør man op ved det her startstommer. Det her nede, det er egentlig også en, hvor man sætter den ned der. Jeg skal bare lige få den løs. Og så sætter man den ned. Trykker man på den her, så får man en anden. Og trykker på den. Så popper den op og lander den på banen og kører videre. Og det er det. Og så til jer mødre. Til en lille tip til jer. Har vi sådan en her bog. En billedbog. Så det er det for mig, for jeg hedder Johan. Fra 0 til 1 år. Så er der sådan nogle billeder af mig, da jeg var lille. I min barndom. Og det er et tip til, hvad I også kan gøre derhjemme. I kan finde nogle billeder, I gerne vil have. Og dem kan I bare proppe ind. Og spillet herinde, det hedder Gary Track. Og det her, det er jo den video for i dag. Husk at like og subscribe næste gang I ser den her video. Ses!